Hvad siger vi? 750? 5.030. Så det er, hvordan man tjener penge som fodboldklub. Ikke alt det rundt omkring, man kan lave. Blandt andet de er... Dan Hammer, du har været forbi Spar Nord Lounge og HB Køer netværket. Hvad har du fortalt om i dag? Jeg havde den store fornøjelse at tale om strategi i fodboldklubber, om hvordan man kan drive en både sportslig succesrig og økonomisk rentabel fodboldklub ved at tage nogle strategiske afgørende valg. Tak fordi du kom forbi. Selv tak, det var en fornøjelse. De her prisstigninger, som nu er... Det skal være meget spændende. Det er også toksisk, at nogen rapporter på det. Det er ikke lavet om. Nej, det er det.